Er du klar, Oscar? Ja, det tror jeg. Nu er det alvor, jo. Ja, selvfølgelig. Michael Ure eller Simon Hedlund? Ure. Score et mål eller lave to assist? To assist. Call of Duty eller FIFA? FIFA. Strømperne over knæene eller strømperne under knæene? Under knæene. Erling Haaland eller Robert Lewandowski? Lewandowski. Pepsi Max eller rød sodavand fra klubhuset? Rød sodavand. Game of Thrones eller Rick and Morty? Game of Thrones. Netflix eller HBO? Netflix. Og så den spændende. Nicki Minaj eller Taylor Swift? Ja, Nicki Minaj. Dårlig tvivl. Ja, der er lidt halv-halv. Halv-halv. Ja.